Velkommen til denne udgave af Arkitek Media. Det her det er den uigenkaldelige sidste film på Arkitek Medias YouTube-kanal. I hvert fald i 2023. For lige om lidt, der bliver 2023 til 2024, og i den forbindelse, så vil jeg gerne ønske alle jer ser et rigtig godt nytår, og tak for året, der er gået. 2023, det har været et år med fart på for Arkitek Media, og det er gået langt, langt bedre, end jeg overhovedet har turde håbe på med de nye medie for landbrugsmaskiner. 2023, der har jeg fået over 1,5 millioner visninger på Arkitek Medias YouTube-kanal. Jeg har også fået over 8.500 abonnenter, og det er jeg virkelig, virkelig taknemmelig for. Og har du ikke allerede været inde og abonnere her på Arkitek Medias YouTube-kanal, så må du hjertens gerne gøre det, for det er det, der er med til at få Arkitek Media til at blive en forretning. På de øvrige sociale medier, der går det også ret godt. På Facebook, ja, der er der over 12.000 følgere. Der er også over 12.000 følgere på Snapchat. På Instagram, der ligger den på 4.500 følgere. Det gør den også på TikTok. Og på LinkedIn, hvor også er til stede, ja, der er der lige knap 1.400 følgere. En ting er jer seere, der har været med i 2023. Noget andet, det er jer annoncører. For det er jo sådan, at Arkitek Media er 100% reklamesponsoreret. Og derfor så er det nødvendigt at have annoncører med for at få økonomi i Arkitek Media. Tak til alle jer annoncører, der har været med i 2023. Det har været en sand fornøjelse at arbejde sammen med jer. Og jeg er rigtig glad for, at vi kan fortsætte samarbejdet i 2024. Og nu er der også kommet nogle tal på Arkitek Media. Jeg er glad for at kan se, at i de sidste 11 måneder, ja, der har den gennemsnitlige abonnent på Arkitek Medias YouTube-kanal været en 34-årig midtjysk mand. I det hele taget, så ligger vi ret høj aldersgruppen på, ja, både Snapchat og på YouTube. Det er faktisk sådan, at på Snapchat, der er 60% af følgerne over 25 år gamle. Med andre ord, så er det altså beslutningstagerne, der følger med på Arkitek Media. Og det mærker jeg også, når jeg kommer rundt og besøger jer i løbet af sæsonen. Det har været en udsøgt fornøjelse at køre rundt i det orange lyn i 2023 og besøge jer i marken. Der har været en udpræget gæstfrihed. Tak for det. Og det er faktisk også lykkedes for det orange lyn her at køre over 75.000 km siden den 1. februar 2023. Men året 2023, det har i den grad været udfordrende, og det har måske ikke været alt for let at starte Arkitek Media i et år, hvor vejret har drillet så meget, som det har. Jeg var dog ret heldig i begyndelsen. Jeg startede den 1. februar, og der var faktisk et par uger med sådan nogenlunde stabilt vejr, og jeg fandt noget jord, hvor jeg kunne få testet de første traktor på. Og det er jo sådan, at i segmentet Agritech Test, ja, der tester jeg traktor og landbrugsmaskiner, og i løbet af sæsonen 2023, ja, der blev der testet følgende maskiner. I alt blev der udgivet 12 test i løbet af 2023, og de første tre, ja, de blev optaget inden for de første 14 dage, da vejret i begyndelsen af februar, det viste sig fra sin ekstra pæne side. Den allerførste test, det blev JCB Icon 4220 med den her nye opdaterede kabine, hvilket virkelig har gjort, at JCB traktoren pludselig er en traktor, man overvejer at sende fra landevejen og ind i marken. Dernæst er fulgte KCH Puma 260 CVX, som er den nye topmodel i den nyeste Puma generation. Og hold nu op, der er sket noget her for KCH Puma. Der er virkelig mange nyheder og detaljer på den nye Puma generation. Den sidste testtraktor i februar, ja, det blev Gandera 8RF10 med den her ret spændende elektriske transmission med navnet E-Autopower. Alle tre traktorer var jeg faktisk den første journalist i Danmark, ja, faktisk i Europa, til at køre i marken til en konkret test. Og det har faktisk gjort sig gældende for størstedelen af testene i 2023. Mange tak til producenterne og annoncørerne for at vise så stor tillid til Arkitek Media, det er jeg yderst ydmyg og stolt over. Da forårsarbejdet for alvor kom i gang, ja, der kom jeg i marken med Valtra Q305. Den her nye traktorserie for Valtra, som placerer sig lige mellem T- og S-serien, og allerede har vist sig at være ret så populær i Danmark i 2023. I hvert fald når man ser på nyregistreringer. Find 728 blev testet i flot forårsvejr i april på Sjælland. Og også her var Arkitek Media den første dansker, og den første europæer til at køre den nye Finn700-serie i marken til en konkret test. Og det er en spændende traktor, den her nye Finn700-serie. Der er en ny æra klar her for Finn. Der er kommet vokseværk i den nye serie, og den lukker næsten hullet mellem den tidligere 724 og Finn900-serien. Dog skal det lige nævnes, at Finn800-serien den kan fortsat leveres, og det kan den, hvad skal vi sige, gamle Finn700-serie også. Den Holland til 7300 er også en spændende traktor på det danske marked, og det er den nye topmodel i den opdaterede T7-serie. Ja, der er faktisk også tale om ny generation.
Den bliver afprøvet med en Holland Plov i fynsk muld, og den nye topmodel i IT7-serien er den viste ret gode takter og gav et rigtig godt indtryk under testen. Det samme gjorde Lemken Solitaire DT, som blev testet i en af de sidste forårsdage i 2023, hvor vi stadig kunne finde nogle sorte marker at køre på. Det nye 6 meter Lemken Solitaire, ja, det blev desuden udvidet med en 9 meter storebror på Agritechnica 2023. En maskine, jeg også besøgte på prototypestadiet på Sjælland i foråret 2023. Og der ligger en film fra Agritechnica, hvor vi snakker om den her 9 meter Lemken Solitaire DT. Desuden så blev Klaas Axion 870 og Mads Favesen 8S305 afprøvet i foråret med hver sin såmaskine. Begge traktorer, de svæver omkring de her 300 hestekræfter, og så må siges at være det segment i Danmark, der lige nu rykker allermest. Både for de store voksende bedrifter, men også for maskinstationen. Da sommeren kom, ja, det bød det på test af Votek VG22 gyldvogn, altså den her med Dogwalk, en anderledes og rigtig spændende gyldvogn fra den danske gyldvognsproducent på Limfjordsøen Mors. I efteråret fik jeg, igen som det første medie, mulighed for at teste Casio Optum 340 CVX samt den Holland T7-340. Begge to traktorer, de kommer fra CNH-koncernen, som her viser et nyt spændende segment for begge mærker i et effektinterval, hvor de begge konkurrerer hårdt mod deres storebrødre, som produceres i USA. Både Optum og T7HD, de bliver produceret side om side i Sankt Valentin i Østrig. Og det bliver rigtig spændende at følge dem i Danmark i 2024, hvor begge mærker allerede melder om mange solgte enheder. Og når vi taler Agritech Test, så vil jeg lige påpege, at de her test er altså bare førstehåndsindtryk af en maskine. Det er sådan, at normalvis så kommer der en produktmand ud og sætter mig i gang med maskinen. Vi gennemgår den fra A til Z, og derefter så bliver jeg sluppet løs og kører med maskinen og danner mig min egen mening om maskinen. Og det kan være fra timer eller over dage, den her test forløber. Det afhænger fuldstændig af maskinen og hvad det er for nogle arbejdsopgaver, jeg er i gang med at lave med maskinen. Men ligegyldigt om jeg kører i 5 timer eller kører i 3 dage, ja, så vil det altså være førstehåndsindtryk af maskinen. I er alle sammen rigtig gode til at kontakte mig og spørge løs ind til de her maskiner, jeg har testet, hvis I står i en situation, hvor I overvejer at købe maskinerne. Men det er bare sådan, at skulle man lave en rigtig test af sådan en maskine, ja, så skulle du nok køre 500.000-1.500 timer for virkelig at komme ind under huden af maskinen. Men førstehåndsindtrykket, det kan i den grad også bruges til noget, og det er selvfølgelig derfor, at jeg fortsætter med Agritech Test i løbet af 2024. Og her, der kan I lige prøve at se, hvad I blandt andet kan se frem til at se i Agritech Test til næste år. Som I kan se, så bliver der testet nogle flere maskiner i 2023, end der bliver udgivet på Agritech Medias YouTube-kanal. Og det skyldes, at den her branche er nødt til at være lidt foran, så der er nogle spændende film til en vinter, hvor I har ekstra god tid til at få dybere i de her film her på YouTube. Og man ved jo aldrig helt, hvor lang vinteren bliver. Kommer vi i marken i februar, i marts, i begyndelsen af april, eller bliver det først i midten eller slutningen af april? Og det har netop været den største kamp for Agritech Media i 2023, for min målsætning, det er at levere film til jer af højt fagligt niveau, og den skal altså ikke bremses af en lang vinter. Så derfor så har jeg arbejdet som en lille æren her i løbet af sæsonen og samlet foråret ind til en, ja, måske lang og hård vinter. Og det må jeg bare sige, det har været en smule udfordrende i år. Som jeg fortalte før, så har det orange lyn faret land og rige rundt. Og der er blevet kørt ekstra mange kilometer i år på grund af vejret. Jeg har flere gange kørt til en landsdel flere timer væk, for så at vende om igen på grund af vejret. Men vi kender alle til, at vejret virkelig har været en hård modstander i år, og meldingerne fra de danske meteorologer er den da også klar. 2023, det er det vådeste år nogensinde i dansk vejrhistorie. I hele 4 måneder er der blevet registreret over 100 mm nedbør, hvilket kun er sket 2 gange tidligere, nemlig i 1964 og 2002.
februar og marts, ja, det endte med utrolig meget regn, og da foråret så endelig kom, ja, så blev det presset, da vi pludselig var langt fremme på året. Og da det så endelig gav tørvejr, ja, så fortsatte tørvejret desværre længe. Sommeren den blev derfor utrolig varm og utrolig tør, og det satte desværre sine spor på markerne. Græsset det brændte næsten af, og det samme det gjorde mange afgrøder, hvor specielt vårafgrøderne som vårbyg, det led utrolig hårdt i den tørre sommer. Da vandet så endelig kom tilbage, ja, så var det ikke rigtig stoppe med at regne igen, og høsten 2023, det blev ikke bare besværligt, den trækker også ud. Og det gjorde den med udbytter i specielt vårbyg, som bestemt ikke var prangende. I alt er der faktisk i januar, juli og august samt oktober faldet mere end 500 mm vand, hvilket er over halvdelen af årets samlede nedbørsmængde. Det betyder samtidig også, at efterårshøsten af roer, majs og kartofler er det ved en våd og utrolig besværlig omgang. Og flere steder i landet, ja, det er man her ved årets udgang ikke færdig med at tage de sidste roer og kartofler op. Men til gengæld, ja, så gav både roer, majs og kartofler et overraskende positivt udbytte i langt de fleste steder. Så man kan sige, at de mange anstrengelser faktisk var det hele værd. Eller, ja, det vil så sige, at der er muligvis lidt strukturskade at arbejde videre med i 2024 på de efterladte marker. I løbet af 2023, ja, der er jeg også blevet klog på, hvad det er for nogle film, jeg skal satse på i fremtiden. For det er så dejligt nemt med YouTube, at der sidder en sladderhank nede i bunden, der viser, hvor mange visninger der er på de enkelte videoer. Og de videoer, I er allermest vilde med, ja, det er bedriftsbesøgene. Besøgene, hvor jeg er ude ved landbrug på maskinstationer, ligesom i dag. Hvor jeg er med enten en arbejdsdag, eller en del af en arbejdsdag, eller måske en hel sæson. Det er de besøg, I absolut helst vil se, og det er faktisk også de film, jeg allerhelst vil lave. Så de film, dem kommer der mange flere af i fremtiden. Jeg kan se, at filmene fra de forskellige udstillinger og messer, ja, de har været knap så populært sammenlignet med de her bedriftsbesøg og sammenlignet med testene. Så det er i den grad der, at der kommer et fokus i 2024. Så derfor kan du se frem til 2024 med mange flere spændende film på YouTube fra Agritech Media. Jeg håber, at du i filmen her har fået en lille forsmag på, hvad du kan vente dig. Og allerede her i januar, ja, der kan du se frem til et test, bedriftsbesøg samt flere film omkring gyldeplaceringen forud for majssåning. Det samme det gælder gødningsspredte indstillinger, som kommer i, ja, sidst januar, 1. februar. Der kommer også en spændende serie på 3 afsnit fra Bringel på Sjælland. Vi skal med i græsset med et par maskinstationer, og ej, resten, det kan du se frem til at opdage i 2024. Og husk nu endelig at trykke abonner og klikke på den her lille klokke, så du får en besked direkte på din telefon, når der kommer nyt fra Agritech Media. For det kommer til at ske mindst 2 gange i ugen i 2024, og kan I så have et rigtig godt nytår. Vi ses i marken i 2024.